Østensen har fulgt konflikten i Vollsmose i mange år, og ifølge ham er den konflikt, der baserer ikke kun en godsøjne banal kontrolkonflikt med narkomarkedet. Det er ikke kun kontrol omkring has og narkomarkedet, men det er også personlige opgør, folk der ikke kan lide hinanden. Det er forsmåede parforhold, som også på en eller anden måde skal hævnes. Og så er der altså en konflikt, som jo går rigtig lang tid tilbage. Altså når jeg kigger tilbage, så har der jo været den ene visitationszone efter den anden. Alene i 2019, der var der faktisk flere visitationszoner. Der har været rigtig mange skudepisoder i Vollsmose op også. Og det går jo ud over og mange af de beboere, som jo lever et helt normalt, fredeligt liv i Vollsmose, hvor der faktisk bor 10.000 mennesker. Borgmesteren siger, at det her drab skal være et vendepunkt. Borgerne var samlet i dag og siger, nok er nok, men altså, vi andre har jo gennem årtier set, at nok så mange millioner, vi taler mange millioner, og nok så mange socialarbejdere og alle mulige tiltag, også på de fysiske områder i Vollsmose, ikke standser den her slags ting. Så hvorfor skulle der være et håb nu? Man kan sige, jeg tror der, hvor mange håber, at det kommer til at vende nu, er jo, fordi vi første gang ser, at en uskyld, eller det er ikke første gang i en bandekonflikt, det er faktisk anden gang, vi ser en person blive dræbt, som ikke har noget som helst med konflikten at gøre. Første gang, det var øvrigt for 10 år siden, da en rejsemontør blev forvekslet med en HA-rocker. Men som sagt, det er 10 år siden. Nu kan det være et vendepunkt, hvor folk i vores Mose, altså står op mod banderne. Men det er en svær kamp, og det er jo også en svær kamp, og det har vi jo set i overvis fra politi og fra kommune, fra SSP-medarbejdere, fra klubfolk. Vi så også den her bokser, som altså sagde, at nu er nok nok. Jeg tror, med drabet på den her 31-årige somaliske mand, jamen der er der klart mere modstand mod de her forskellige stridende, rivaliserende grupperinger.